Stoppel i 2.23, vi har Malte Gravlund i 2.32, og vi har Anton Gaps i 2.19. Jeg kommer, Louis! Woo! Kom så, Louis! Kom så, Louis! Det var Toke med Rose Askjær. Forløb hurtigst. Samlet tid 5.13. Toke i hot seat indtil videre. Sådan, Louis. Hurtigst nu i røde hot seat. Sådan der. Det er bare det, Louis. Så må vi se lige tid.